Højre 4 går i venstre 3 plus 150. Højre 4 går i venstre 3 plus 150. Top højre 4 minus 60. Højre 3 plus ved stenene 80. Højre 3 nede ved sidevejen og nede 100. Top 5 100. Top 5 100. Venstre 4 nede med den gule pæl 100. Top 4 60. Højre 5 150. Venstre 3 plus heroppe på endeskampen. Ja. 200. Top 5 300. Højre 4 plus 100. Top venstre 4 200. Venstre 2 plus. Nede med skiltet. Top 5 100. Venstre 2 i vejkryds. Du kan se skiltene. 100. Det når ikke. Højre 5 60. Top 5 100. Venstre 5 går i højre 5 60. Top 5 80. Top 4 hul 60. Kom på 5 meter. Venstre 4 plus 150. Top 5 100. Top 5 200. Højre 3 minus. Den er skjult, den kommer her. 80. Top 500. Højre 5 80. Højre 4 efter gården 100. Top 5 200. Top 5 100. Højre 3 plus vejting, den kommer lige efter. Højre 3 plus her. 300. Top 5 200. Venstre 2 plus helt op ved skiltene 400. Højre 5 oppe i det hvide hus går i top 5 100. 160 er det. Højre 5 100 med det blå skilt. Og så kommer højre 3 ned for gården dernede. Går i venstre 5 langt. Højre 5 går i højre 4 minus 100. Venstre 5 100. Venstre 5 200. Top 5 100, og det begynder at gå nedad. Venstre 4 før skoven 80. Højre 5 100. Højre 4 minus opad. Her går i venstre 5 100. Højre 4 minus 60. Højre 5 60. Venstre 5 100. Top 5 går i venstre 5 300. Top venstre 4 helt derude i minimum 100. Venstre 4 lang 80. Venstre 5 60. Højre 4 60. Højre 64. Top venstre 4 minus heroppe. Mål. Der var ikke meget stærkerne. Den smiger noget med røven nu, kan den ikke? Jo.